Så er jeg hjemvendt fra det græske øhav. Og nu er jeg lige på vej ud på en af mine pladser her. Jeg har lige en time eller to. Det er ikke meget, men nogle gange skal der ikke mere til end det. Så nu skal jeg lige ud og give den et skud herude. Inden at jeg igen skal på arbejde. Og der ikke er så meget tid til fiskeri. Så jeg er lige ved at være ud igennem de her glatte sten her. Og det ser faktisk super godt ud i dag. Så nu ser vi, hvad der sker. Det kunne jo være, at der var en stor, flot havørred, der vil give mig en varm hjemkomst her. Det kunne da være fantastisk. Det kunne da være rigtig, rigtig dejligt. Så første kast på dansk jord. Lad os se, hvad der sker. Ja. Så er der dalen ned med fisk, mand. Yes, mand. Tre kast på dansk jord skulle der til. Tre kast skulle der til på dansk jord. Det er en god fisk. Det er en god fisk. Det er en rigtig fin fisk. Tre kast skulle der til. Oj, det er en rigtig stor fisk. Det er en rigtig, rigtig, rigtig stor fisk. Den er nok, den er over 60 i hvert fald. Ja, så kommer den linen her. Lad os lige se en gang. Kom så. Huha. Det var ikke lang tid, der skulle til. Det var simpelthen tredje kast på dansk grund her. Den er ikke glad, det forstår man også godt. Kom så. Den kunne godt være mellem 60 og 70, den her.
Nej, det skal du lade være med, det skal du lade være med. Ej, jeg kan ikke se, hvordan den er kroget, mand, så man er altid nervøs for, hvordan det kommer til at gå, det her. Ej, det var tæt på. Kom så. Det er en rigtig fin fest, det her. Shit, mand. Oh, den vil bare ikke i nettet, den her. Den vil ikke. Ej. Åh, satan, det er nervebierne. Ej, jeg havde den næsten. Vildt fandt fisk her. Ej, kom så, mand. Puh, ja. Lidt sig svin. Hold kæft, den er god. Hold kæft, en fisk, mand. Tredje kast i Danmark. Fuck. For satan, mand. Velkommen hjem. Hold nu op, mand. Hold nu op. Svømmet her i 22 gram. For satan, da. Puha. Det var nervepirrende. For satan da. Nå, så er jeg hjemme. Tre kast skulle der til. En sindssygt flot fisk her. Jeg tror sgu den er tæt på 70. Den er i hvert fald over 60. For satan, mand. Yes. Fortjener sin frihed. Svømmer den afsted. Afsted går den. Yes!